OB mod FC Fyn var menuen, som ca. 500 frysende tilskuere fredag eftermiddag kunne indtage på den nye kunstgræsbane i Ådalen. De nye rammer inspirerede spillerne til en underholdende første testkamp i 2009, hvor specielt OB måtte undvære mange stamspillere. Det gav chancen fra start til blandt andet Anders Lindegaard, Timo Johansen, prøvespilleren Isabar og Anders K. Jacobsen i front. Og lad det være sagt med det samme. OB vandt i sikker stil. 4-1 blev resultatet. Her bringer Djemba Djemba de strivede i front efter 23 minutter. Bare 5 minutter efter blev det så 2-0, da Hans Henrik Andreasen udnyttede en nedfaldsbold i feltet efter et hjørnespark. FC Fyn havde også muligheder, selvom de var få. Men dem de havde stod Molongisi Mutunu for. Her løber han fra OB-veteranen Helve og gør det til 2-1. I halvlegen skulle den nye kunstgræsbane så indvies af rådmand Jane Jegin, flankeret af Kim Brink, mens tilskuerne kunne varme sig med gratis gulassuppe. Til Jane Jegin, der gerne vil klippe den røde snor over her. Det gør vi. Du skal ikke være med? Nej. Hermed er banen indviet. Tak. I anden halvleg fortsatte OB med at dominere. Holdet fik scoret 2 gange. Begge mål satte ind af Utaka. Og efter 90 meget kolde minutter, så kunne spillere, trænere og ledere gøre status på årets første testkamp i nye omgivelser. I think the first half it was okay. We did good first half and you scored 2 goals. It's good and I think we need to keep going like this. You know, we have I think hard game on Tuesday against Silkeborg, so we need to continue to play like this and try to win all the game. Nå, jeg synes, det gik godt. Altså, indimellem kamp i højt tempo. Altså, man kunne se, det var 2 hold, der gerne ville vinde, og vi trak så det længste strå. Jeg synes også, vi var den tand bedre. Jeg synes, vi fik rørt os godt, vi fik rørt bolden, vi kom ind i nogle nærkampe, og det er sådan set meningen med det. Derudover fik jeg set nogle spillere på nogle uvante pladser. Jeg så også nogle spillere, som ikke har spillet så meget i løbet af efteråret, og de har jo de her kampe til at vise sig frem, inden når vi når hen midt i februar, og ligesom begynder at lægge os lidt fast på, hvordan skal holdet se ud, når vi starter turneringen op. Jeg kan se, at vi er mange spillere i dag, stamspillere jo, men det gør jo ikke, at vi ikke skal spille kampen ordentligt, og det gjorde de, synes jeg, 4-1 var vel et passende resultat, så vidt jeg lige kunne se. Og alle kommer i kamp, og der bliver løbet lidt, og Utaka lavede et par gode mål sidst og så videre, så det var vel godkendt og en god måde ind i banen på i dag.